Hej og velkommen tilbage i julekalenderen. Så er jeg i gang med noget så lækkert som noget vildt kryddersukker, du selv kan lave her til jul. Der er en urt, der hedder Skovmærke, og den er faktisk vores logo. Og den er fuldstændig vidunderlig frisk, men den er endnu bedre tørret. Og her har jeg tørret den, og den får meget det her duft af tonkerbøn, vanilje, kanel. Hvad synes du? Lidt lækre noter. Og den er fuldstændig vidunderlig at bruge som en erstatning af vaniljestænger. Og det kan jeg godt lide at gøre, fordi vaniljestænger er lige så dyr som guld. Men jeg elsker stadig vanilje, så vi er ikke ekstremister. Jeg har prøvet faktisk tre måder. Hvis jeg skal bruge det i stedet for vaniljestænger og ikke vaniljesukker, så kører jeg den bare for sig selv i en kaffekværn, jeg dedikerer. Der bliver lige gjort rent i restauranten. Hvis du summer lidt, så er det fordi vores søde medarbejdere sørger for, at der er rent. Men jeg kører den her, det kommer også til at larme lidt. Giv den en lille røst en gang imellem, så du får det hele blendet. Nu ser vi til det. Det er faktisk blevet rigtig fint. Det kan godt være, at det ser lidt uschammerende ud, men vi har en super smuk, helt mørkegrøn pulver, ikke nogen store stængler eller noget. Og så har du den her helt koncentrerede smag. Du kan også, hvis du er lidt vild, tage og røre det op med noget sukker. Og så få, ligesom du gør med kanelsukker, lige røre det lidt rundt. Kører vi lidt MF her med fingre. Kokken er så glad for. Så har du et smukt vaniljesukker. Skovmærkesukker. Eller hvis du vil have det helt fint flormelis til f.eks. glasur, eller hvis du skal putte din dej, så tilføj sukker og et par af de tørrede. Og det her, det kommer til at pulverisere det fuldstændig, så det bliver sådan flormelisagtigt. Jeg plejer at putte sådan cirka 50-50. Jeg kan godt lide, at det smager noget, og så fortynder jeg mig lidt mere. En røst. Det bliver snit for sukker. Der er lige et par enkelte kviste, det kan man smage. Så herover har vi Skovmærke pulver, Skovmærke flormelis, lidt ligesom vaniljesukker. Og så har vi herover, hvor jeg har blendet det, og så rørt det op med sukker. Hvor du får det lidt mere som kanelsukker tilbage i, eller hvad man vil. Hvor det dufter. Det er vidunderligt. Sådan et lidt stødegrønt flormelis. Og det her, det er bare guld værd. Tak for i dag i julekalenderen. Nu skal jeg rydde op.